Yes, vi har lavet de her observationssæt, altså hvor mange elever, som har rejst til hvor mange lande. Og de her observation, det er lande, og hyppigheden kan man sige, vi kan se, der er antal 19 elever. Det vil sige, ud fra tabellen her kan jeg se, at 2 elever har besøgt 7 lande. Kumuleret hyppighed, det er jo bare hyppighed plusset med hinanden, det vil sige, vi har plusset med hinanden, ja. Og det vil sige, for eksempel 3 elever har besøgt 5 lande, og derunder, dem har vi så omregnet til frekvens. Der har jeg så sagt hyppigheden, divideret med helheden, altså de 19 personer. Og så kommer det ud her, og for at få lavet dem i procent, så ganger vi med 100. Så man kan sige, jamen 21% har rejst til 6 lande, og dernede under. Kumuleret frekvens, det er jo det samme